Jeg hedder Erling Jepsen, og jeg har skrevet den her roman, Den Sønderjyske Farm, og jeg vil læse lidt op fra kapitel 1. Jeg springer frem til side 9. Foråret kom sjældent til farmen på én gang, men tog mange tilløb. Sidst på dagen kunne jeg være nået til den overbevisning, at mine dyr måtte på græs, men næste morgen var alting igen indhyllet i tåge, som et ligeklæde, og jeg kom i tvivl. Min tvivl var dog kun, indtil det hele blev genskabt for øjnene af mig. Sådan gentog det samme skuespil sig hver dag. Man blev i lavlandet hele tiden mindet om, at man ikke kunne føle sig sikker på noget her i verden. Og jeg tror, at det var med til at give farverne i landskabet en særlig dybde og alvor. Skove, vandløb og blomster og enge kunne om foråret få hjertet til at slå hurtigere og give en lyst til at slå armene ud og hoppe af glæde. Men det gjorde man ikke. For det var som om noget stak en klo i en og holdt en fast. Jeg har hørt om steder i verden, hvor alting synes at stræbe opad. Op mod en gylden himmel. Men her var himlen sjældent gylden. Og tyngdekraften føltes usædvanligt stærk. Selv de unge sønderjyder var tilbøjelige til at gå let foroverbøjet og med hovedet sænket. Ingen trak vejret let i den fugtige luft, og astma var en udbredt sygdom. Når man ser tilbage på et årlangt ophold i de sønderjyske lavlande, bliver man forbavset ved at føle det, som om man havde levet i lang tid på knæ, helt nede ved jorden. Ja, til tider under den.